Kaffe er ubetinget nummer et. Morgenmad kommer nummer to. Og det tredje, det er så noget en telefon, tror jeg. Det handler jo om, at når der er lidt forsyning af strøm, så er det bedst med de gamle Nokia-telefoner. De kan holde både 7 og 10 dage på en opladning. Det er da helt utroligt. Jamen, det var den jo. Altså, det er jo produkt nummer et, når man sådan skal have forhåndværende kommunikation. Jeg har et par bukser her, som er lavet i sådan noget kunstfiber. Det er bukser, man med succes kan have på både i 7 og 14 dage. Og et par badebukser, fordi hvis man kunne få mulighed for at finde et sted, hvor man kunne få vand over hovedet i løbet af den måned, så er det helt sikkert, at det vil ikke være et privat sted. Det vil være ude i naturen, hvor man måske kan finde en flod eller et eller andet, hvor man kan få noget vand over hovedet. Og så er det jo godt at være tækkeligt dækket til. Men ellers skal man altid være forberedt, når man er kaffeafhængig, på at kunne producere varmt vand på en hvilken som helst måde. Hvis man har været spejder, så kan man starte en ild. Men ellers så kan man bruge elektricitet. Har du kun varmt vand, så brug den der. Har du mulighed for at kunne hælde fra en kande med kogende vand, så brug den her. Hvis der faktisk kun er en gryde, som du putter vand i, så kan du bruge det her, den fulde kaffe, ikke? Arabikæn. Men derudover, så skal der jo pakkes noget morgenmad. Og nogle rosiner. Faktisk, da jeg var i Vietnam, der fik jeg vænnet mig til at spise suppe til morgenmad. Det er ikke nogen dårlig løsning. Men som sagt, det er noget, man skal vende sig til. Hvis jeg selv kan vælge, så er det havregryn og nødder og rosiner. Men man har behov for et eller andet, den der ting, som det er det luksus, man skal have med, ikke? For at kunne optimere, eller for at kunne fungere optimalt, mens man er på tur. Og der er mit, det er altså kaffe og morgenmad, ikke? Så skal vi bare have de sidste ting ned. Ja. Let's go save some lives.